Kronprinsesse Mary var æresgæst til revisor prisfest på Børsen. Mary gik på scenen og akkompagneret af en fanfare, som hun havde en frisk kommentar til. Ja, A.P. Møller Mærsk vandt hovedprisen for årets bedste CSR-rapport. CSR står for Corporate Social Responsibility. Som finale på prisfesten stillede kronprinsessen op til fællesfoto sammen med revisorernes brancheforenings vindere. Efter fotoseancen var det tid til at vinke farvel. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.